Godt, hej, det er Anders Sivskole her, og vi skal spille en melodi, og vi skal starte på A-tonen. Og det her, det er en sang, der hedder Come On To Me, og den starter sådan her, bruger den her, de to toner, og senere de to toner. Sådan siger. Igen. Så går den helt herop til E'et der og siger. Okay, så vi tager det igen. Okay. Og så kommer der andet stykke. Og derop igen. Og tilbage jeres forfra. Akkorderne, der kører under alt det her, det er A-mol. Så siger jeg dø, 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 dø. Så er det E-mol, E-dur. Og tilbage til A-mol. Så man kan også spille, undervejs kan man spille. Yes. Come On To Me, den skal vi bruge i cirkus.